Vi er i 1914. Europa er præget af spænding. Nationalismen vokser. Mange serbere ønsker deres eget land og er trætte af at blive styret af Østrig-Ungarn. Samtidig har landene stærke alliancer. Nu tager vi med Kronprins Bar til Sarajevo. Er du sikker på, at vi burde være her i Sarajevo? Ja, jeg er tronfølger, og jeg skal vise styrke. Frans Ferdinand og Sofie besøger Sarajevo for at vise Østrig. Det der på Serbien! Frans! Sofie! Den 28. juni 1914 blev kronprins parret Det er mig! myrdet. Kronprinsparret er dødt. Vi giver Serbien skylden. Dette er et angreb mod hele Østrig-Ungarn. Nu stiger militarismen. Østrig-Ungarn forbereder sig på krig. Vi sender et ultimatum til Serbien. Hvis de ikke opfylder kravene, så bliver der krig. Et ultimatum er et krav til en plads til forhandling. Serbien accepterer ikke alle krav. Så erklærer vi krig! På grund af flere alliancer bliver flere lande bragt ind i krigen. Det er der ved starten ved Første Verdenskrig.